Salam alaikum. Hej og velkommen. Vi læser videre i Koranen. Vi afslutter morgenstjernen, som egentlig var en kort kapitel, kan man sige. Bismillahirrahmanirrahim. I Allah, den nødige og barmhjertige navn. Innahu laqawlun fasl. At denne Koran i sandhed er det sidste afgørende ord. Wama huwa bilhasl. Og at den ikke er tom tale. Innahum yakiduna kayda, vissel, de lægger planer mod den. Wa akidu kayda, men også jeg lægger en plan. Famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Giv derfor de vantro udsættelse, ja. Giv dem udsættelse en kort tid. Det var så morgenstjernens kapitel, og vi begynder med en ny kapitel næste gang. På gensyn.